Jeg står her med vores frontangriber, Frederik Ihler. Kom til Skive fra AGF på en lejeaftale her for, jeg tror det er 5-6 uger siden nu. Og Frederik, hvordan er det gået sådan, synes du umiddelbart, med ny klub og nye holdkammerater? Jeg synes, jeg har fået en rigtig god start, og jeg er glad for at være i klubben med alle folk omkring, er positive, og det er rart at møde ind. Og hvis du sådan sammenligner lidt, du har været vant til at spille i hvert fald ungdomsniveau i en af Danmarks største klubber. Er det svært sådan at komme til Skive og være, deltid er det jo nu jo? Jeg ved ikke, om jeg synes, det er svært. Jeg synes bare, at når man er omgivet en masse unge og gode mennesker, så tror jeg, det bliver nemmere, og det har egentlig bare været en glidende overgang. Og vi talte om før, du har spillet med den der pokalkamp, vi havde i Næsby. 6 kampe og har scoret 4 mål. Jeg ved, du brænder for det her, og det er gommerne, som angriber. Er det tilfredsstillende for, du synes det? Jeg ved ikke, om det er tilfredsstillende. Jeg er selvfølgelig glad for, at de mål har lavet, men jeg vil også gerne have sparket et par ekstra ind, men altså, det kommer jo hen ad vejen jo. Jo mere flow, man kommer ind i. Men du så, jeg var selv i Aarhus og sagde mig fremad her i weekenden. Du bliver skiftet ud, da der mangler en 3-4 minutter. Og så bliver man så nærkær, så det var du lidt ærgerlig over. Fordi du troede, du kan score et mål mere, eller hvad? Jamen, det er jo klart, som angriber, så drømmer man jo altid om, at man lige kan proppe en ekstra ind, og især når der står 2-2 og i hjembyen, så vil man jo altid gerne lige se, at man kunne have lavet den sidste, men det kom ikke den her gang, og det var op til Fischer. Og hvis man kigger på vores turnering indtil videre, og de hold, vi har mødt, hvordan tænker du så, at vores muligheder er for det der top 6, som vi jo i hvert fald meget, meget gerne vil være med i? Jeg synes, vores muligheder er ganske fine. Hvis vi rammer den, så er vi også bedre end de hold, som er under os, men til gengæld, hvis vi så ikke rammer den, så kan vi så også tabe til alle. Så jeg synes, at hvis vi spiller op til vores bedste, så hører vi også hjemme i top 6, men altså, det kræver også, at vi ligesom spiller godt hver kamp. Og hvis vi kigger, Hancock Arena, du har de første mål til gode, så vidt jeg husker, så det er på lørdag, forhåbentlig vi skal se, du scorer en kasse eller to. Det er på lørdag, så folk de skal komme på Hancock, hvis de gerne vil se mig score mål igen. Eller vi satser på, fordi Roskilde er et lidt ubekendt også, vil jeg tro, for dig. Jeg ved også for vores træner, at det er et hold, vi ikke har spillet med de sidste, jeg tror, 3 år. Så det er nok ikke der, du ligesom har den store viden endnu, eller hvad? Ikke endnu, altså. Jeg kender jo til Roskilde, som de fleste andre gør med, at det er et hold, der har været mange år i første sessioner, som har haft en lidt nedadgående kurve, men altså, som er på vej fremad igen. Så det er et hold, vi skal have respekt for at gøre os klar til opgaven. Og hvis du skal komme med et tip til kampen på lørdag, når vi møder Roskilde hernede, hvad bliver det så? Det bliver 3-1 til SK. Og 2 mål af Ihler? 2 mål af mig. Den er købt. Vi glæder os rigtig meget. Tak for det her, Frederik.